Hi, willkommen zu diesem Video. In diesem Video Chili Challenge mit Maunus. Und wir starten mit so einem Orangen. Und so kommt ein gul, meget rynket en. Und so kommt den stärkeste, tror jeg vist. Skal vi starte? Så er den der. Så er den her. Der er engang nogle kerner inde i den her. Det er der ikke nogen nemme. Nå. Skal vi fylde? Det er den der, du har. Ja. Hop. Det er ikke stærkt. Fuck, det er stærkt. Nej. Jeg har engang drukket noget mælk. Er der kerner i den her? Der er ikke engang kerner. Ja, det her. Jamen, de er sindssygt stærke. Jeg skal lige have en. Hvad er det? Er de gode? Oh. Nej, det er dem, der gør så det stærkt. Jamen, fuck, de er stærke. Ej, jeg ved ikke, om jeg skal have den der. Jeg er jo gammel mig. Det går over igen. Men jeg skal have mere mælk. Ja, det kan godt. Er du klar for, at jeg skal spise min nu? Men tre. Den er ikke stærk. Okay, den er stærk. Du synes, han ikke var stærk, man. Det gør ikke. Jo. Hold op, den er stærk. Ej, jeg skal lige have med. Den er tom. Ja, eller lige noget. Men Magnus, det holder ikke op med at være stærk, fordi du drikker det, men det gør det kun lige her nu. Magnus, mit er begyndt at holde op. Det er bedre at lade være med det. Hvad? Jeg tror, det er bedre at lade være med det. Ej, det tror jeg ikke. Nej, dem her kerner, de ser jo sindssygt ud. Skal I have flere kerner i? Nej. Nej, jeg skal ikke engang have kerner. Nu skal vi til den her. Slidt. Vi starter med en orange. Ej, du får rimelig meget mindre end mig. Kom ind. Den har vi lige spist. Ej, nej, vandet står foran dit hoved. Og jeg tager den her nu. Ej, jeg skal også lige have noget med. Ej, jamen der er ikke mere. Vi skal... Nej. Vi har ikke mere. Men bare spise. Jo, der er mere. Ja. Ja. Der er så mange chili i den her. Nej. Der er 4 kerner i den her. Ej, hvordan ser... Fuck, de ser klamme ud. Ej, må jeg lige se. Men den har vi ikke tænkt os at spise. Nej. Den tager jeg. Nej, den vil jeg have. Nej, den her, du så. Jeg skal ikke have kerner. Og jeg kan stadig mærke, at du brænder lidt. Ja, det kan jeg også. Okay, nu tager vi den her. Er du klar? Ja. Nej, jeg tager ikke. Det tager de er så stærke. Jeg tager kun noget af den. Ej, inden, kan du ikke lige åbne lige op for mælk? Ja, kan du ikke lige åbne op? Ja, hvad fanden er nu noget? Er du... Ej, nej. Okay, jeg spiser min nu. Nej, det hele... Åh, det snakker jeg over. Jeg skal mælk. Okay, jeg skal gøre det. Ja, det skal. Åh, det snakker. Nej, du strikker det hele, tror jeg. Skal lige tykke på den, der skal få lige mærke, hvis det er den, inden du drikker med den. Er det den, der sagde det? Ja. Nej, hvad der skal være? Ja, hvad? Vær. Men vi kan altid hælde noget mælk op, ja. Men jeg vil også have vand. Nej, det vil du ikke have. Det ved jeg, du ikke vil. Få nu bare at spise den der. Ej, okay. Smager lort. Men ikke stærk. Okay! Hvad er lige at sige, at den ikke er stærk? Oj. Det er den her måde, jeg ikke... Hold det ind i vandet. Ej, hold det ind i munden. Ej, nej. Hvad så, skal I have et stykke mere? Nej, jeg skal sgu have mere mælk. Og min læber er helt røde. Ej, shit. Oh. Det er min også. Det plejer det at være.
kan ikke mærke min mere. Og min læber. Midt derovre, jeg har bare hjernefryst lige nu. Nej, har du. Først er det bare sindssygt varmt og stærkt, og nu har jeg bare hjernefryst. Ja, det er fordi, jeg får koldt mælk. Ja. Nej, jeg skal have noget mere mælk. Det bliver ved med at brænde, den her chili. Ja, og jeg kan stadig mærke det herovre. Altså, jeg var lige anbefalt ikke at tage den her chili. Ej, den er stærk. Jeg vil hellere have sådan en her, end sådan en der. Ej, vil du? Jeg vil hellere have den her. Den her. End den her. Den gule var sindssygt stærk. Den er den også. Jamen, jeg tænkte ikke, den første ville være stærk. Nej, vel? Og jeg får helt røde lykker. Åh, shit, det var sjovt. Ja. Jeg anbefaler bare lige, I ikke skal tage den her. Eller den her. Prøv at komme. Jeg henter lige pakken. Ja, der er flere endnu. Den skal vi seriøst ikke have. Nej, den skal vi ikke. Først, det her, det var den, der var mindst stærk. Og det her, det var den, der var fjerde stærkest. Og det her, det var den stærkeste. Hænder dem. Det her, det er, hvor stærke de er. Og den øverste, det er... Den. Og så er der nogen, vi ikke har taget. Og så er der... Den der nummer 9 og nummer 8, den har vi ikke taget. Nej, og så er det den her. Det er den der nummer 7. Ja. Man kan se. Og så har vi... Og så har vi taget det nederste. Det er den her. Og vi kan se, hvor I køber dem. Det er i Kvickly. I Kvickly? Ja. Og det var vi anbefaler bare lige ikke at tage den. Nej, ikke tage nogen af dem. Kun hvis I vil dø, tror jeg. Må jeg putte den i pengen? Ja. I skulle ikke have mere at sige. Nej. Det var alt for den her video. Jeg håber, I synes, den var god. Husk at smide et like og abonnere. Og smide en kommentar. Vi ses. Hej hej.